Må det kan være. Må han har fundet på noget sjovt med fisk? Jeg er også helt spændt på den mad, selvom det jo ikke er Så mig, I der slet ikke, hvad det var, Lunde gik og samlede op, da I kom ud af kirken? Nej, vi kunne slet ikke se noget, fordi de alle sammen kastede med ris. Ris! Hvad? Hør, det er der vel ikke? Hvor ser det dog? Det går grønnen sød. Mens jeg ikke skeen i den før. En risengrød, den har fået en smørklat smør. Hvad er det, der gør, at Lunde luner sted? Og hvad er det, der gør, at selv her Morten kom med? Hvorfor gør Gemyse og Pup alt det, de kan? Hvorfor skipper skibet for at blive på land? Det er risengrød. Der er risengrød. Og kanel bliver strød, ligger skorpens frø. Grød skal være blød og ikke tør. Det er